Nå Simon, der er også sket forandringer med vores brygværk. Hvad er det, der skal ske? Jamen, vi har jo sådan set brygget det sidste øl for i år, eller det har vi ikke helt, men vi tappede det sidste øl for i år. Så vi har fået brygget alt julebryg og så videre. Og det gjorde, at jeg har haft lidt tid til at gå og tænke over og optimere vores brygværk. Fordi nu har jeg været ved at, her på det seneste, har jeg lavet det, man kalder et hermsystem. Det her, det er vores varmvandstank. Vi normalvis bare har 80 grader varmt vand i. Og der er så plastret noget rustfri rør ned i her. Ja, hold da op, mand. Så skal vi bruge... Hvor mange meter er der der? Der er næsten 40 meter. Omkring 40 meter rør. Fordi så skal vi bruge det her rør her, der er omgivet af 80 grader varmt vand. Det skal vi bruge til at holde mælketemperaturen og hæve mælketemperaturen på. Og så herinde på den anden side, så varmvandstanken er blevet flyttet herinde på bryggeriet af. Og herinde, så vi har bedre plads inde på bryggeriet. Så herinde på den anden side af væggen, der kommer så til at være det, vi skal betjene her. Med nogle magnetventiler, som selv tænder og slukker med noget automatik herovre. Og det betyder, at vi forhåbentlig kan komme til at mæske om natten. Og vi forhåbentlig kan komme til at få noget lidt kortere brygdag. Så når vi møder ind om morgenen, så skal vi egentlig bare overføre fra mæskekart over til kogekart. Så det bliver meget spændende, vi skal til at prøve. Det lyder altså godt. Det lyder godt nok rart. Ja. Ja.